Okay, we're ready. Yeah, ready. No, we are not. Hej og velkommen til NBD TV. Jeg er her sammen med Alfred, som er formand for NBD. Hej Alfred. Hej. Jeg har hørt, at NBD organiserer et nyt event her i Kolding. Men først, jeg er sikker, at alle jeres viewer vil gerne vide lidt mere om, hvad NBD er og hvad I gør. Ja. Jamen, det er jo rigtig godt spørgsmål. Nød bare Danmark står det for, og vil jeg bare forkortet, og så hedder det NBD. Det handler selvfølgelig om multikulturelt fællesskab, og det handler om at tænke positivt om Danmark. Så vi synes, det er vigtigt, at når man kommer her til Danmark, så er det der med, at man integrerer sig. Ja. Så udformålet er med integration, og så skal man føle sig hjem, samtidig med, at man kan vise sine personlige og fælles værdier. Ja. Super. Hvad kan du fortælle os om jeres galafest? Galafest, det bliver en rigtig spændende aften, og det er der, hvor vi så kommer ind og så siger tak til alle vores frivillige, der har arbejdet og knoklet hele året igennem for at lave de forskellige events. Og her kan vi så gå ind og sige tak til dem, give dem et frivilligt bevis for den gode indsats, de har gjort i løbet af året. Ja. Og selvfølgelig får man også en rigtig god oplevelse af det, fordi der kommer underholdning og i forskellige aktiviteter. Ja. Ja, det lyder spændende. Hvad er temaet, og hvad skal man have på, hvis man tænker at komme? Temaet, det er Oscar, og altså, jeg kan jo ikke gå ind og bestemme, hvad man skal tage på. Selvfølgelig, det er jo ikke min indstilling med her gala, men vi ønsker selvfølgelig, at man respekterer temaet, og så kommer man i en jakkesæt for eksempel, og så kan man også tage en rigtig fin kjole på, hvis selvfølgelig man er en dame, og det er jo den retning, vi tænker på, ja. Det er godt at få at vide. Ja. Hvad er forskelligt ved det her gala? Altså, det vi prøver på hvert år, det er, at vi gerne gør det bedre og bedre. Og Galafest bliver anderledes hvert år, der går. Det vi har gjort forskelligt i år, det er, at vi har indført noget nyt, et nyt emne. Her er det noget med, at man laver video. Det vil sige, at man personligt går ind og finder ud af, hvad man gerne vil fortælle i den her video. Det kan være en personlig oplevelse, hvad man tænker om Danmark, og hvad man har oplevet og sådan noget. Så jeg ved ikke helt præcis, hvad man kommer frem til, men vi ønsker bare, at folk kan komme ind med deres personlige indstilling på Danmark med den der video. Og så bliver man stemt på, at vi får en video, der er den bedste. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad vi får ud af det. Ja. Og hvad er en anden grund, man skulle komme for? Hvad kan du sige? Altså, man skal komme til den her gala. Det er jo vigtigt, at man kommer. Man får en hel masse, selvom det kun koster 100 kroner, så får du underholdning. Du får musik, altså du får underholdning musik, du får live dance, og du får mad fra forskellige kulturer. Du har også mulighed til at se catwalk. Altså alle de her ting, det er jo rigtig mange ting, man får ud af de 100 kroner måske. Man kan nemt bruge 100 kroner, hvis man bare tager på en restaurant og sådan noget. Her får man det hele med, så man skal selvfølgelig komme. Ja. Og hvornår skal man komme, og hvor skal man komme, hvis man gerne? Ja, det bliver på Palmelag 2, tæt på McDonald's, og det bliver den 5. november, man kan komme. Og vi åbner døren omkring kl. 6, og så kører vi hele vejen til kl. 2 om natten. Så. Super, det lyder spændende. Jeg glæder mig til. Så hvis I kan godt tænke jer at komme, tjek deres Facebook-side og join. Ja, det er godt, du kommer. Jeg glæder mig til at se dig. Super. Ja. Det er hårdt, at blive interviewet. Det er rigtig hårdt, synes jeg. Og vi er her sammen med Alfred, som er formand for NBD. Og så siger du hej. Hej. Jamen, du siger hello til dem, du siger ikke hello til mig, jo. Hej, she say hello to the camera, and then she's expecting me to say. You should say hello to. Okay. Okay, jeg skal nok sige hej. Hej, okay. Hej, Alf. Hej. Okay, a bit louder. Is this okay? Is this okay? Is this okay? Hej og velkommen til NBD TV. Nej, vent. Hej. Tak for at komme, og tak for... Ja. Start igen.